Ej, der kom jeg lidt ud af græs. Der får man ikke så meget fart på. Nå, men så kan I da lave den der, så kører jeg indenom her. Ej, nej! Hold kæft, det er et svinehør, mand! Nå, men det, hvis I skal ligge der, så kan jeg da lige så godt lige køre ind. Arbejde, hvor er det? Ej, tog du dem på græs, eller hvad, Martin? Nej, nej, de kæmper lige lidt i svingen, tog.